Ja, selvfølgelig. Jeg skal bare lige først have, jeg tror, det var 130.000, så... Ja, ja, selvfølgelig. Det er fint nok, men hvor meget? Nej. Hvad fanden skete der? Jamen, jeg røg ud af bilen, man stod midt ud på vejen, jeg ved lige, så jeg lavede lige en tryller-tryller, du ved. Jeg ved, folk de går mok, hvis de ser det. Ja, ja, det er fint nok, det er fint nok.